fast. Krydser armen. Nakken godt tilbage. Lige det du mærker, at jeg skubber, og så flyveren. Så sparker du godt igennem i hoften. Du skyder hoften helt frem. Ja. Og sparker din hæle helt op i rumpladen. Ja. Prøv at sparke godt igennem, lige prøv det. Ja, lige nok. Og så lige bare hvor et ben. Nemlig. Så tager du krydser armen. Kryds du lige med ryggen til mig. Så er vi ude og ligge på nakken. Så sætter jeg bremsværskærmen. Når jeg gør det, så står jeg i gang med skulderen. Ja, du skal smide ud i skulderen. Det er meget vigtigt. Der ligger vinker der. Så kan vi dreje lige rundt, så kan vi godt tage lige fat om det. Det er bare en hånd helt ned. Så har vi 360 grader. Ja. Så lægger vi falder igen. Når jeg står der ved skulderen, tager armen ind igen. Ja. Og så trækker jeg faldskærmen. Ja. Så kan vi tale sammen igen. Ja. Det kan vi ikke i det frie fald. Nej. Der falder vi med 200 meter i timen. Ja. Når vi hænger her, så skal jeg ordentligt ned og spiller her lige. Så skal jeg have åbnet lidt op, så vi har det der frirum. Det skal op og stå på mine fødder. Det behøver du ikke gøre hernede nu. Det er ikke om det super ondt, fordi der er noget under. Men det du simpelthen gør, det er, at du lige finder det med din hæl. Deroppe kun strækker benen helt ud. Så er jeg fat i dig, så kan jeg lige fikse fænderne. Ja. Og så når jeg gør det, så tager jeg mine fødder væk under. Så får du styrehåndtagen. Ja. Fordi nu er det nemlig din tur til at lave noget. Okay. Så har jeg jo lavet alt det. Ja. Ja. Det er sådan nogle gule nogle, jeg rækker ned. Ja. Når man trækker ned til højre, så er skærmen til højre. Ja. Trækker ned i venstre, så er han til venstre. Og hvis du trækker ned i begge to, så bremser du. Og det er også det, vi gør lige når vi lander. Ja. Og jeg lander. Der hvor vi skal lande, det er jo på den der million kvadratmeter resten derude, så der er en chance for at lande et eller andet sted. Hvad er det, man kan slide så halvt over? Der er nogen udover. Jamen de sidder udenfor der. Christian tager bare dem ud, så lander vi derude, de står. Er du i tvivl om, hvad du skal? Så er det rigtigt, hva'? Er man i tvivl, så er man i tvivl? Der er lige nogle andre spørgsmål, vi skal tale om. Hvis nu der skulle ske noget i flyveren, så er det pilotens ansvar, så det er ham, der bestemmer, om det springvarer. Ja. Så det vi gør, det er, at vi forholder os over flyveren, det er jeg siger. Det kan være, at det er bedst at lande med. Jeg er ikke så meget selv. Jamen du kan være alene om arven bagefter. Jamen jeg har også sagt, at han ikke har lagt papirerne frem, så jeg behøver så videre for. Hvis jeg fortæller den læreste historie, jeg har udfra, som er en bekræftelse, så du skal ikke være bange for mig. Jeg tror, det var, hun havde Faldt et stykke uden joke, så vi faktisk nå 300. Det kan vi sætter det. Men så er Knud, så er han sat. Så kan jeg ikke følge med længere. Så kan han ikke følge med. Det er jeg alligevel for tyk til. Jeg kan være sådan for let til. Ja.
Ja, det ser fantastisk Helt ud. målløs, ikke? Altså, det er fuldstændig... Det har jeg. Du får lige den her med. Ja, super. Opbogen. Og så Knud han sender dig en video nu her. Ja, Det er i hvert fald altid. Tusind tak for det. Ja, tak. Du er lidt misundelig der. Du vil godt have været med, hva'? Du kan lige hænge på som nummer 3. Ja.